Hej Natasha, nu skrev jeg et digt til dig, og jeg tænkte, at jeg lige vil læse det op for dig. Jeg er ikke lige den bedste tilstand lige nu. 1. maj har taget rimelig hårdt på mig, så du skal også lægge mærke til, at jeg er rimelig fucking stiv. Så, men jeg føler ligesom, at det skulle nu, så her kommer det. Det skulle have været os. Men filmen tog hellere en dramatisk kurve. Selv drømmen min blev båret på svoge. Hende fesen fuld til et digt. Ja, selv her oplever jeg et svigt. I længsel for rimets pligt. Jeg har tit drømme om os to sammen. Men vi sidder altid fast i skammen. At begge leve. Dydydym. At begge er to at leve med fucking Java-opdateringer. Og at begge leve vores liv som to fucking guitar-soloer. Det var historien før manden og alt det der. Men lad os own vores valg og komme videre. Der findes ingen perfekt fyr. Kun mig som halvdefekt tyr. Lad os ikke snyde os selv til at tro og håbe, at vi skulle blive de første kærester på månen. Vi har for tit set hinanden bag dukkede ruder. Nej, jeg vil i stedet for at drømme om dagen, hvor vi er klar til at rejse os fra knivskarpe skar, der fra vores håndled stadig bløder, når vi vores eksers blikke møder. Jeg forstår godt, at du ikke vil risikere alt for en fyr, som du tror på lanerne kunne kalde dig for. Sanne, Sofie eller Elisabeth. Og jeg vil aldrig lyve for dig om, at jeg har haft andre drømme. Men måske skulle vi bare droppe dem og bygge en ny virkelighed sammen. Åh, fuck man. Jeg ved godt, at det ikke er den bedste lyssætning. Eller den bedste model. Men it's what I got. Jeg håber, at du kan lide det.